Den 29. august bliver et mesterværk fra 90'erne genfødt. Nyfortolkningen af The Crow rammer nemlig de danske biografer. Nøjagtigt 30 år efter, at den originale film satte standarden for seriøse tegneseriefilmatiseringer, vender den ikoniske figur tilbage til sin hævntogt. For da fortidens spøgelser sætter en stopper for en generationsdefinerende kærlighedshistorie, inkarneret af Bill Skarsgård og FKA Twigs, får de en chance til, takket være en mystisk krage, der overser passagen mellem de levende og de døde. Det er Batman, der møder John Wick, der møder Seven, og for hver hjerteknusende romantisk scene, er der et brutalt og blodigt modsvar. The Crow har faktisk bare lidt af det hele, og jeg synes virkelig, du burde tage biografen og se den. I think Brimstone's running drills again? That, or he forgot his password. That's not possible, right? This is what we've trained for, people. Omega incursion. Where? Everywhere. The old man laid out the plan. Now all we gotta do is show them how to do it with style. Valorant er en free-to-play taktisk hero shooter fra Riot Games, udvikleren, der står bag fænomenet League of Legends. Valorant startede udvikling tilbage i 2014 under kodenavnet Project A og udkom 6 år efter i 2020. I første omgang så udkom det eksklusivt til PC, men nu, 4 år efter, er spillet endelig ude til konsollerne PlayStation 5 samt Xbox Series X og S. Og netop det har givet os anledning til at anmelde spillet her i podcasten. Valorant har draget tydelig inspiration fra både Counter-Strike og Overwatch. Og spørgsmålet er, om Valorant kan stå på egne ben og skille sig ud fra mængden, eller om det opleves som en billig kopivare. Om det gør det? Ja, det skal vi finde ud af nu, for nu skal vi nemlig anmelde Valorant. Hej alle sammen, og velkommen til den her anmeldelse af Valorant. En gammel titel, den har jo været ude på PC i noget tid, i 4-5 år eller sådan noget på nuværende tidspunkt. Men den er jo altså endelig kommet til den rigtige platform. Den er kommet på konsol, mine damer og herrer. Så nu er der en grund til at snakke om det. Ej. Til at anmelde den her titel, der har vi som altid et fucking stærkt hold. Og også to nye ansigter, som jeg virkelig har glædet mig til, og at I skal møde, for det er to dejlige folk. Lad os starte med en genkendelig til at starte med. Bare lige så der, hey, vi kan ikke lide nye ting. Vi kan ikke lide nye ting. Vi skal lige have noget, der er genkendeligt. Morten VP, dejligt at se dig igen. Ja, dejligt at se dig. Morten, du sagde til mig for noget tid siden, at du gerne ville være med til en anmeldelse. Så jeg tænkte, at vi skulle anmelde Valorant, så er det nu. Ej, hvor du sød. Ja. Du er jo notorisk kendt internt i arkaden som Palworld-manden. Ja. Manden, der gav Palworld 4 ud af 6. Ja. Lad os se, om du kan genvinde noget af din ære i dag. Så har vi også Henrik Brandt med. Goddag, Henrik. Goddag, Morten. Henrik Brandt, du er en mand, du er en kameleon, vil nogen kalde dig, fordi du er jo du er en del af vores film- og tv-afdeling, men dengang, at du sluttede dig til vores dejlige lille foretagende her i arkaden, så spurgte du, hey, hvis det nu er, der skal anmelde spil, så kan jeg altså også ret godt lide at game, og her er vi. Du har anmeldt mange spil. Har du anmeldt 2 spil nu, ikke? Ja, 3 med det her. 3 med det her. Prøv lige, hvad er de andre titler, du har anmeldt? MotoGP. Ja. Racerspil. Ja. Og så Darkest Dungeon 2. Darkest Dungeon 2? Hvad kan du det? Ja. Det gav jeg 4 ud af 6. Sådan, mand. Okay, det har jeg faktisk også haft lidt på radaren. Og hvad er, det bliver man nødt til at spørge om, når du er filmmand. Hvad er den bedste film, der har været i år? Hvad er det, vi skal skynde os ind på en streamingplatform og se, eller i biografen for den sags skyld? Det er kort svar. Civil War. Civil War. Og Alex Garland. Det er, prøv at høre. God damn masterpiece. Er det det? Ja, det er det. Okay, sindssygt nok. Hvad vil du give den fra 1 til 6? Er det en 6'er? Det er en 6'er. Wow. Crazy. Okay. Lad os se. Du er jo hovedanmelder på Valorant her, så jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du synes om
den her titel. Og så, mine damer og herrer, en mand, jeg virkelig, virkelig også har glædet mig til at introducere her i podcasten. Anders Isaksen. Goddag, Anders. Goddag, Morten. Og hej igen, kan man vel sige, efter mange år. Ja, Anders, du er jo, vi to har jo sådan lidt en backstory, en origin story sammen, fordi at, som alle ved, mange i hvert fald ved, så lavede jeg jo før arkaden en podcast, der hed De Danske Guardians. Og ja, det lyder som navnet på noget Dansk Folkeparti gerne vil have patent på, men det var en Destiny podcast, og du var, Anders, gæst. Et par gange, husker jeg det som, i den her podcast, for du spillede også ret meget Destiny. Du har været førhen, nu namedropper jeg bare lige et par steder, du har været. Du har været på Game Reactor, du har også haft dit eget site, som du har prøvet at få op at køre her i Norge, men du har været ret vedvarende ved det. Det hedder ikke Popako, men jeg har lyst til at sige Popako. Det hedder ikke Popako. Det hedder det også, så det er rart, du endelig rammer det. Okay, det er Popako. Okay, sindssygt. Popako, sådan der. Hvad hedder det? Men du har jo været inde sådan i gaming-atmosfæren i ekstremt mange år, som anmelder, som kritiker, og da det var, at du langt om længe, for jeg spurgte dig allerede, inden vi startede arkaden, Anders, skal du ikke være med på det her team? Og du var en af de få mennesker, jeg selv rakte ud til. Og så har du the audacity to spread mig i ansigtet og sige nej! The fuck? Hvad vil du da ind? Ja, yeah, vi kan alle tage fejl. Ja. nej, altså, på det tidspunkt, der var jeg bare ikke klar. Der var nogle ting med det arbejde, jeg havde dengang og sådan noget. Men så er du jo heldigvis et umådeligt vedholdende menneske, ja. Så du vendte tilbage. Og så, da du vendte tilbage her for nogle uger siden, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg har lysten til det, jeg har passionen til det, og jeg har også tilliden til dig, Morten, til at jeg ved, at du har en enorm drivkraft. Så jeg kunne godt mærke, at det her, det kunne noget, og det havde jeg lyst til at være en del af. Så jeg er glad for at være med i arkaden nu. Jamen prøv at, jeg er også ekstremt taknemmelig for at have dig ombord, og jeg glæder mig til, at lytterne skal stifte bekendtskab med dig. Men i dag, der skal vi jo ikke bare snakke om dig, Anders, selvom det er hyggeligt. Så skal vi snakke om det her spil, der hedder Valorant. Det er et spil, som er udviklet af Riot Games. Riot, det er jo mastodontfirmaet bag fænomenet League of Legends, blandt andet. Og man har jo lyst til at spørge, sådan, hvad er jeres forhold egentlig til Riot? Og Henrik, vi starter op ved dig. Hvad er dit forhold til Riot Games? Altså, fordi du spiller da primært konsol, gør du ikke det? Det er i hvert fald begyndt på. Ja. Konsol, det startede med PlayStation 4. Så gik jeg derover. Ja. Og skrottede min computer. Det var, prøv at høre. Du er allerede mit yndlingsmenneske. Tak. Lige måde. Ja. Jamen, det er lidt sjovt med Riot Games, fordi at LOL og hvad de ellers har lavet førhen, det har aldrig rigtig fanget mig. Nej. Så det er egentlig først, da Valorant der udkom som beta. Det er i 2020, at jeg ligesom stiftede bekendtskab med dem. Sindssygt. Ja, så tog det fart. Så du spillede Valorant på PC, altså i betaen tilbage i 2020, eller hvad? Ja. Okay, crazy. Okay, det vender vi tilbage til. Morten, hvad har du noget langt forhold til Riot Games? Det har jeg faktisk. Tror det eller lad være. Ja. Så lad være. Ja. Men så fortæller jeg dig noget, der får dig til at tro på det. Jeg har spillet, jeg tror, det må have været et par år efter League of Legends udkom, der spillede jeg det en lille smule og snus lidt til det og tænkte, det kunne jeg ikke finde ud af, det synes jeg, det var noget værd lort. Mm. Så brugte jeg de næste mange år på at være nærmest League of Legends hader, ja, det ved jeg ikke, per definition på et eller andet mærke, jeg har bygget op ind i mit hoved. Og så alligevel så endte jeg med at sidde og spille det på min PC, ja. Sådan i smug. Og så eskalerede det mere og mere og mere, og det kulminerede i, at jeg blev e-sportstræner i League of Legends for, ja, hvad er det, 4 år siden. Har du været e-sportstræner i League of Legends, Morten? Ja. What? Ikke på noget højt plan, bare sådan stille og roligt, men ja, det har jeg. What the fuck? Hvorfor ved jeg ikke det? Der er der mange ting, du ikke ved om mig. Det skal være en lille gave til dig eneste gang. Jo, det er fedt. Nå, hold da kæft, mand. Sindssygt nok. Okay, så altså, men som træner, skal vi så selv spille det? Eller skal man bare fat spillet? Begge dele er jo plus. Ja. Men som udgangspunkt er det nok at fatte det.
Helt sikkert. Okay. På det tidspunkt, da jeg var træner, spillede jeg det ikke så meget, i hvert fald ikke i træningssituationen, men jeg spillede stadigvæk meget ved siden af. Okay. Og Anders, jeg ved jo, at du er fra det forjættede land. Du er fra PC Master Race nationen. Så jeg går næsten ud fra, at altså, i og med, at League of Legends er jo PC-spillet, at du har spillet en del LOL. Jeg aner ikke, hvad Riot er. jamen, jeg har spillet alle Riot sådan store competitive online-spil, både LOL og Teamfight Tactics og Runeterra og så også Valorant. Og jeg prøvede LOL første gang tilbage, da det var i beta. Så her er vi nogen år tilbage. Og kan huske, at jeg tænkte, det fatter ikke en skid af det her. Ja. Og droppede det ret hurtigt. Og så i 2013, der er en eller anden årsag, så sad jeg og så en YouTube-video fra en gut, som jeg ikke kan huske navnet på, men den handlede om Dota 2. Og tænkte jeg, det her, det virker underligt, men også interessant. Og så begyndte jeg at spille en del Dota, og på den vej rundt vendte jeg så tilbage til LOL, og kom til at spille en hel del LOL også, og kan ret godt lide det i dag. Ja, og så de andre spil, det gav. Jeg var også med i betaen til Valorant, kan jeg huske, og blev ret bit af det dengang. Downloadede en der sådan AIM-trainer til Steam, købte sådan en Kovac AIM-trainer for at lære det hjemme, og så lige pludselig tænkte jeg, nej, det er alligevel for meget arbejde det her, så døde det lidt, men ja. Jeg har jo, altså prøv at, når jeg sidder og sviner PC til og så videre, så er det jo primært for sjov. Det er vigtigt, at lytterne forstår det. Men League of Legends, jeg kan simpelthen ikke komme på et spil, jeg har flere fordomme omkring, end det spil. Fordi på den ene side, så er jeg oprigtigt dybt imponeret over, hvad Riot har formået at skabe, det fællesskab, det community, den størrelse, den platform har i dag. Altså, jeg mener det jo lidt, når jeg siger, at League of Legends føles lidt som PC-landets nationalsport. Og jeg har aldrig rigtig spillet det, fordi jeg synes, gameplayet ser så kedeligt ud. Når man sidder sådan og kigger på det, du ved, det er ikke... Og jeg snakker jo ikke om, hvordan det føles at spille League of Legends, men når man sidder og kigger som person ved siden af, så er det ikke lige så... Der er ikke lige så mange følelser i det, som når du sidder og ser CS for eksempel. Altså, for du fatter godt 100% hvad der foregår på skærmen. Jeg tror også, det er derfor, at Counter-Strike er blevet så... Altså, det er blevet e-sporten, fordi alle, også din bedste far, fatter godt, hvis du er blevet skudt, så er du død. Hvor det er, at i League of Legends, der har du alle de her evner og væsner, der kravler rundt, og man fatter hat af, hvad der foregår. Så jeg har altid virkelig, virkelig haft mange fordomme omkring det. Men, altså jeg kender så mange, der spiller det her. Altså, og er bit af det, og min svoger, han har sagt et utal af gange, at nu er han ude af League of Legends. Jeg skal ikke spille det nogensinde igen. Og så går der 14 dage, så sidder han der igen. Fuck, man! Hvad hedder det? Og det er også bange for at falde i. Den film. Men jeg vil jo så sige, at da Valorant så kom, som var det her spil fra Riot Games, så tænkte jeg, okay, det er måske her, jeg så endelig kan få min dose af det her spilstudie. Fordi det virker netop som et spil, der er let tilgængeligt, som sådan en som mig. Det er også lidt, det er et, som jeg synes ser spændende ud, når man sidder og kigger på det. Og derfor har jeg været meget interessant. Det er også derfor, vi sidder og anmelder spillet i podcasten. Det er fordi, det er et spil, der har været på min radar, siden det udkom faktisk på PC. Hvad I sagde, to af jer nu, Henrik og Anders, at de har spillet betaen her tilbage i 2020, da den udkom. Var det her spil, altså var det noget, der var annonceret? Det er det jo før min tid, det her. Eller det er det ikke, det er 4 år siden. Men jeg er meget lidt interesseret i, hvad der foregik på PC. Var det her spil, der var annonceret, eller droppede det sådan lidt ud af det blå? For det var sådan, det føles på den anden side af andedommen, at det her var et spil, der bare, boom, lige pludselig så kom det. Henrik? Jamen, ja. Jamen, altså igen, Riot Games har jeg aldrig haft noget forhold til. Så for mig, der kom det bare ud af det blå. Puff. Og så havde jeg nogle kammerater, der sagde, skal jeg ikke lige prøve at melde os op til den her beta her? Det ser rigtig rigtig ud. Og så var sådan, ja, sure, det ligner CS. Det er noget, jeg kan forholde mig til. Ja, præcis. Og hvad med dig, Anders?
Jo, Marcia, som jeg husker det, og nu ved jeg godt, 4 år ikke lang tid, men man, når nærmer man sig de 40, så er 4 år lige pludselig rigtig lang tid. Vi har begge to gråt hår, Anders. Vi er nogle snittemænd. men som jeg husker det, så var det sådan lidt noget, der blev shadowdropped, og så skød de det egentlig ud til en farlig masse streamere. Og det var egentlig måden, folk primært fik de her beta-keys på. Det var ved at gå ind og se streams af Valorant. Og så blev det sådan lidt en selvopfyldende profeti ved, at det var flere streamere, der gerne ville have seere, og der var ikke rigtig nogen krav til at få lov til at have de her drops på Twitch. Så der var rigtig mange streamere, det vil sige, der var et kæmpe publikum, der blev udsat, kan man vel sige, for det her Valorant-content. Og lige pludselig havde du jo en beta med masser af mennesker. Så det var noget, der kom lidt ud af ingenting, men da det så også kom, synes jeg, det lavede et relativt stort plask i PC-scenen. Ja. Jamen, det er også sådan, at det oplevede som, altså, for jeg kan jo huske, at da vi startede med at lave arkaden, det var, altså podcasten, det var tilbage i 2020, og jeg husker tydeligt, at da vi begyndte sådan at dække de forskellige showcases, og det til Xbox's showcase blev annonceret, at Riot Games og Valorant og alle de her ting, de blev en del af Game Pass på PC, og du fik nogle Champions League of Legends, og det var en major, major big deal, kan jeg huske. Så altså igen, Riots betydning og magt, eller hvad man skal kalde det, over deres publikum, det kan man simpelthen ikke benægte. Hvad var dine forventninger og hvad kan man sige og fordomme til Valorant, Morten? For du sagde jo også, at du har været inde i Riot Games med League of Legends, men hvad med Valorant? Jamen, jeg fulgte også med det dengang, og jeg kan også huske, at det var en stor ting, men jeg valgte ret hurtigt at så sige, nej, det vil jeg ikke installere på min PC, på grund af det her anti-cheat software, der ligger i det, som skal ind og have dybdeadgang ind i din PC. Og ja, af den grund, så sagde jeg, nå, så skal jeg sgu ikke have det. Altså igen, mærkeligt et eller andet at opstille, men det var nok til, at jeg valgte det fra. Nu er spillet jo ude på konsol, her efter 4 år, og det, jeg synes, der har været interessant med at følge med i Valorant, og det, at det bliver annonceret til konsol, det er jo, at et af de største spil i verden, det er Counter-Strike. Og det har altid undret mig, at Counter-Strike ikke igen er kommet til konsol, for det har jo været på konsol en gang. Det stak bare aldrig rigtig af. Og det undrer mig, at Counter-Strike 2 ikke også med det samme kom til konsol, for at komme ud til så mange mennesker som overhovedet muligt. Men det er det jo ikke, det er det ikke kommet. Og Valorant så jeg lidt som sådan en testcase, fordi det har så mange af de samme mekanikker som i Counter-Strike, men hvordan vil det så fungere? Hvordan vil Counter-Strike fungere på konsol? Og det har vi jo lidt svaret på lige om lidt. Så lad os bare hoppe direkte ud i det. Henrik, hvad synes du om det her spil? Led det her spil op til de forventninger, de fordomme, det håb, du havde om det fra dengang, hvor du spillede betaen tilbage i 2020. Hvordan holder det her spil i dag? Jeg må sige, at jeg var faktisk meget positivt overrasket. Det skal siges, at jeg, i og med, at jeg stoppede med at spille PC, så stoppede jeg også med at spille Valorant, så det er alligevel nok 2 år siden, jeg sidst har spillet det. Ja. Kan du mærke, at der er sket noget i spillet siden dengang? Nej, det kan jeg. Ja. Det kan jeg virkelig. Hvad er der sket? Og især den her overgang til konsol. Altså, jeg synes virkelig, at spillet er blevet mere smooth. For ikke at tale om, alle de nye karakterer, der lige pludselig også er dukket op. Ja. Jeg kan godt mærke, at der er virkelig sket noget. Ja. Og de hele tiden har puttet nye ting ind i spillet og forbedret mekanikkerne og sådan noget, for det spiller også meget godt. Synes du også det, Henrik? Henrik, jeg har lige spurgt dig. Anders, var det, jeg prøvede at sige. Anders, synes du også, at spillet holder? Ja, det gør jeg. Men jeg har så mange tanker omkring. Altså, jeg skal måske forklare, hvordan min oplevelse var lidt med at komme tilbage til Valorant, fordi den var en meget mærkelig oplevelse. For det første, så havde jeg lavet min første anmeldelse til gaden, som var et spil, der hed Creatures of Ava, som var et spil, der handler om at rende rundt og spille panfløjte for nogle dyr. Altså, antitesis til Valorant, så jeg kommer ind der, la la la, jeg tror, jeg spiller en healer. Og jeg spiller det så først på konsol, og det var egentlig, og jeg tænkte sådan, altså det første, der slog mig, det var egentlig, hvor imponeret jeg var over, hvor styringen var både konverteret til konsol, fordi
grunden til, at jeg altid har tænkt, ah, Counter-Strike, det kan ikke rigtig fungere for kontrol, det er fordi, det er så meget, jamen altså et skud, så er du død, mere eller mindre. Og det er lidt det samme i Valorant, men de har altså virkelig fået nailet styringen, og det gik egentlig okay. Og det, jeg skulle vende mig mest til, det var, at folk snakkede til mig ud af min PlayStation-controller. Det havde jeg ikke lige prøvet før. Men jeg fik prøvet det på konsol, og var sådan, ja, okay, det er fedt nok. Og så kommer jeg så over på PC'en, og godmorgen. Jeg når lige, og jeg tænker, jeg spiller healer igen. Det gik så godt på konsol, og så det første, der er en eller anden russer, der skriver et eller andet, som jeg så smider i Google Translate, som hvem i alverden spiller healer i 2024. og så det næste, jeg møder, det er så efter den her kamp, og jeg var level 1 på PC, og kommer op imod, fordi der er noget med at resettet min account, mod nogen, der er level 12, 100, 14, 100, et eller andet, og så får jeg... bagefter kampen i ret skarpe franske gloser en eventyrfortælling omkring min mor og fars erotiske eskapader med nogle franske mænd, åbenbart. Og det er så, alle fordomme om PC-communityet, altså incarnate, det der. What? ja, men og det værste det er, at nu sagde du før det der med, at jamen, jeg har en masse fordomme om LOL, og 99% af dem er nok rigtig nok. Men det, altså, Valorant på PC, det var en oplevelse af at stikke hovedet frem, og så blev plaffet ned. Så det var ikke synderlig fedt, men altså, styringen fungerer, og flot er det der, bevares. Okay. Morten? Jeg vil også lige sige, når du kommer på PC, og det har noget med Riot at gøre, så den der fanbase, den er altså derhenad, ikke? Det er nok en bekræftet fordom. Det er nok det gode ved konsolversionen, det er, at du får alt det der skraldet af. Der er ikke nogen, der har tastatur i hånden, så de kan ikke sende dig de der kraftskere. Det kan de jo godt, hvis de vil, men... Må jeg bare lige hoppe ind der, Morten, fordi det er virkelig rigtigt, det er virkelig en god pointe. Det er noget af det, jeg godt kan lide ved konsol. Det er ikke, fordi der ikke er hate messages på konsol, men hvis det er, du vil svine en person til med en controller, så er det alligevel, altså, tommel på dig. Nej, du skal virkelig ville det. Altså, jeg tror, i alt min tid på Xbox, der har jeg fået sådan noget 2-3 beskeder. Ja. Og det er jo, hvad du får i minuttet i League of Legends, for eksempel. Ja. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Hvad synes du om spillet? Som den totalt naive Palworld-spillende person, jeg jo er, gik jeg ind med et totalt blank sind. Ja, det lyder som en, der spiller Palworld. Ja, ikke også? Jo. Kan vi lige så godt leve ind i det, jo? Altså, jeg har også blå øjne. Jeg blev virkelig positivt overrasket. Jeg har også dyppet tæerne i CS og alt det der, og ligesom Anders så pænt fortæller om, når man spiller på PC, så bliver du altså bare, hvis ikke du har prøvet det, du når ikke at dyppe tæerne, de er jo skudt af dig, inden du overhovedet kommer i nade hen af vandkanten, ikke? Men her er det bare en del mere tilgængeligt. Og jeg tror også, det er fordi, de netop har valgt at sige, det der, vi skiller det hele ad. Der er konsolspillere, der er PC-spillere. Mm. Siger også lidt om, hvor stor en fanbase de har, ikke, at de kan gøre det. Så du bliver ikke fejt af banen. Altså, det er bare, du når faktisk at finde ud af, hvad fungerer, og hvad fungerer ikke. Og det synes jeg bare, gør spillet meget bedre, end jeg havde regnet med. Jeg gik jo, altså, blankt kan jeg ikke sige, jeg gik ind i det, for jeg har jo allerede afsløret, at jeg faktisk havde glædet mig ret meget til det her spil, af mange årsager. Men jeg kan virkelig, virkelig ikke lide det. Nu skal jeg fortælle jer, hvorfor jeg ikke kan lide det her spil. Det sker for mig. Simpelthen, nej, det er virkelig, der sker næsten for lidt. Hvad hedder det? Nej, nu skal I høre, hvad mit store problem med Valorant er. Det er, at det er det mest generiske spil, jeg nogensinde har spillet. Der er simpelthen ikke, jeg synes oprigtigt talt ikke, der er nogen sjæl i det. Jeg tror, jeg har spillet 20 timer af det. Og jeg synes simpelthen ikke, der er nogen sjæl i det. Og det føles som en bestillingsopgave fra en bestyrelse, hvor det er, at det så er et spil, der er skabt i et laboratorie. Fordi artstylen ligner nærmest en til en Fortnite.
Vi skal fucking ikke komme her og sige, ej, det ligner ikke Fortnite. Det ligner al den måde, menneskerne er lavet på. Det ligner fucking Fortnite artstyle. Jo, det gør. I skal holde jeres fucking kæft, mand. Det er. Og derudover, så er det jo bare, altså i godsøjne, så er det Counter-Strike og Overwatch, der møder hinanden. Men spillet er på ingen måde lige så godt som Counter-Strike, og det er på ingen måde lige så godt som Overwatch. Jeg synes, dernæst, og jeg, nu kommer jeg ud på en lang svada, men dernæst, så synes jeg, at gunplayet er dårligt. Det føles, der er ikke nogen af de her våben, der føles awesome at sidde og bruge. Der er heller ikke nogen ability, som er sådan super tilfredsstillende at sidde og bruge i min optik. Og igen, det kan være, at det er mig, der er fuldstændig altså tabt bag en hestevogn. Tydeligvis. Men jeg synes virkelig, at det er et generisk spil. Og det havde jeg virkelig ikke regnet med. Altså det, ja. Men hvis du kigger på Counter-Strike, og sådan stiller op, hvad der er af gameplay-elementer i de her to spil, hvad fanden er det så, du synes CS har, som Valorant ikke har? Der er sgu da ingenting. Jamen, jeg tror, mit problem det er, at Valorant for mig, fordi det sætter sig så meget mellem to stole, så ender det ikke med at være lige så tilfredsstillende og taktisk, som for eksempel Counter-Strike, i min optik er. Jeg kan rigtig godt lide Counter-Strike. Og det er heller ikke lige så fedt at sidde og bruge sine heroes, som i Overwatch, hvor det er så højt tempo. Alle helte har awesome våben, som nærmest kan bruges til at slå en ihjel, ikke? Og sådan videre der. Sådan er der ikke rigtig noget, der er i Valorant. Jeg prøvede flere. Jeg har ikke prøvet alle heltene, men jeg har prøvet rigtig mange af dem. Jeg tror, Raze, som er sådan en graffiti-tøs, var nok hende, jeg bedst kunne lide. I sidste ende. Iso kunne jeg også meget godt lide, som er sådan en fyr, der kan hive folk ind i en portal og kæmpe med dem. Men jeg synes simpelthen, at det er ikke lige så godt som Overwatch, og ikke lige så godt som Counter-Strike. Og derfor så ender det sådan som noget midt imellem, som ikke rigtig har nogen identitet, synes jeg. Jeg synes, det er så sjovt, du siger det her, fordi da jeg sad og tænkte over den her anmeldelse, så tænkte jeg, hvem kunne Morten Urup finde på at hive ind, der har kontroversielle holdninger om Valorant? Og jeg var oprigtig i tvivl, og så var det bare dig selv hele tiden. It's me all along! det er jo ikke, fordi jeg ønsker at have kontroversielle holdninger. Lidt. Nej. Det lyder sådan. Jeg kan oprigtigt talt ikke forstå, hvorfor det her spil er så populært. Altså, fordi jeg synes ikke, det gør noget lige så godt som sine konkurrenter. Men nu har jeg talt meget. Anders, vil du ikke hoppe over? Jo, altså jeg vil prøve lidt at være djævelens, og i det her tilfælde er du Lucifers advokat. Og så sige, at jeg kan godt forstå, hvor du kommer fra. Ikke lige med det der med, at det ser generisk ud, for det kan jeg slet ikke forstå. Altså, jeg synes, Riot er nogle af de dygtigste til at lave ekspressive artwork, og det synes jeg også, de har gjort i Valorant. Jeg synes, må jeg bare lige byde ind der? Ja. Jeg synes også, alt det, jeg har set til League of Legends, de heroes, der er der, jeg elsker jo serien Arcane på Netflix, som jeg, altså, det var en af de bedste serier, punktum, der udkom, det år, den udkom. Og de verdener, som de har bygget i League of Legends, ud fra den lore, der er der, det er jeg dybt imponeret over. Det synes jeg er fantastisk. Men der er intet af det, der er til stede i Valorant. Der er jo ikke noget univers. Der er jo intet univers. Nej, altså det er jo lidt svært med en shooter, ikke? Fordi det er agenter med powers. Altså, hvad kan du sige, universet i Counter-Strike? Det terrorister er jo og antiterrorister. Ja. Ja, det er godt nok fantasifuldt, det kan jeg godt se. Men 100%, men det er jo lige præcis det, der er med, bare lige sige til Valves store forsvar. En ting er, at det er et meget gammelt spil. Den anden ting til Valves forsvar, det er, at det er jo netop det simple i det spil, som det kører på. Det er jo netop, at det bare er terrorister, mod politifolk, ikke? Altså, jeg glæder mig til, at du ser Valves nye hero shooter. Altså, jeg tror, du får et følge på tværs. Så. Jamen, altså, det er jo ikke den, vi taler om her. Nu snakker vi om Counter-Strike. Nej, men nu forsvarer du Valves, så tænker jeg, så bliver det. Jeg bare glæder mig bare til at opleve det. Jeg forsvarer ikke Valve. Men lige med Valorant, altså, der hvor jeg godt kan følge dig, det er det her med, at det føles som et mix imellem to spil.
Men for at man skal forstå det unikke, og det er i virkeligheden der min kritik kommer ind i sidste ende, for at forstå Valorant, så skal du grave i det. Fordi det er et ufatteligt taktisk og strategisk dybt spil, ja. Men det er ikke åbenlyst, når du spiller det. Og spillet er ligesom alle andre Riot multiplayer games super elendigt til at forklare nye spillere den strategiske dybde og til at forklare dem, hvordan de skal spille det. Fordi det er rigtigt. Det forklarer dig, at du skal tage en pistol og skyde eller bruge dine powers. Men det er nærmest det mindste af spillet. Din map awareness, hvordan du skal bruge det, hvordan du skal gå, hvordan spray fungerer i forhold til Counter-Strike. Alle sådan nogle ting er fundamentalt anderledes i Valorant, men kræver, at du vitterlig sidder og studerer spillet, for at du overhovedet forstår det. Og det forklarer Valorant ikke. Og derfor kan jeg godt forstå din kritik. Men hvis man giver sig selv den tid at grave i det, så er der et unikt spil at finde derinde. Men jeg kan godt forstå, hvorfor du ender i den konklusion. Okay. Henrik, vil du ikke prøve at fortælle, hvorfor du virkelig godt kan lide det her spil? Jamen altså, igen, altså, den her artstyle her, den... Altså, den var crispy og lækker at se på. Ja, det er jo Fortnite. Ja. Jeg har aldrig spillet Fortnite. Nej, men det, behøver, altså, det er sådan, det ser ud. Det er det ikke. Ja. Det er det virkelig. Nej. Ej, I skal, prøv at høre. Nu skal I simpelthen tige stille. I skal ikke fortælle mig, at artstylen i Valorant på de karakterer, der er der, ikke er en til en den måde, ansigt og så videre der. Det er det ikke. Det er en til en. Prøv, Mikkel Engelbrecht vender sig i sin grav lige nu, når du sidder og stiger det der. Sidder og siger, hør! Det gør han fandme ikke. Han vil sige, at du tænker, at du kan få til at sige sådan noget om Fortnite. Hvad vil du ikke gøre det færdigt, undskyld Henrik? Jo. Du synes, altså, artstylen er crisp. Jeg har altid spillet CS, også lige siden 1.6. Men lige så snart jeg ligesom begav mig ind i det her univers, der hedder Valorant, altså siden har jeg næsten ikke rørt CS. Fordi at jeg synes styring og gameplay og de taktiske elementer, det er lige så godt i det her, som i CS. Plus du får de her forskellige agenter med forskellige abilities og character designs. Der er bare ikke nogen af... Og det, jeg synes bare, det fungerer. For mig fungerer det bare. Jeg vil også, det vil jeg gerne give, altså, der er jo ikke noget af det her spil, der ikke fungerer. Det vil jeg gerne understrege. Jeg synes, at håndværket, der er i det, det er solidt. Så jeg kan godt forstå, at man kan sætte sig ned, og så give sig i kast med det her, hvis man ikke har spillet nogen andre spil. Men jeg havde nemlig, altså modsat dig, Henrik, jeg havde den oplevelse, at jeg fik lyst til bare at spille Overwatch. Jeg fik lyst til bare at spille Counter-Strike i stedet for, hvor det var, at jeg synes, de gjorde deres ting virkelig god. Hvor jeg, igen, jeg synes virkelig, der er noget, der er fantastisk i, Valorant, desværre. Men vil du ikke lade være at lege Jones advokat, Anders, og så fortælle, hvorfor det er så fantastisk et spil? Fordi du var jo positivt overrasket, udover folk, der spiller. Jeg var positivt, ja. Altså jeg synes jo netop, at der er et væld af kort. Og noget af det, jeg opdagede ret hurtigt, det var, jeg en ting var, at jeg... Altså, det var så mest, når jeg spillede konsol, fordi på PC, der går det simpelthen så stærkt. Mm. Men på konsol, der kunne jeg trods alt nogenlunde nå at bevæge mig lidt rundt, før jeg døde. Og der opdagede jeg med tiden, hvor meget dit holds samarbejde betyder her. Ja. Altså i CS, ja, det betyder helt vildt meget, når du kommer op på det niveau, men på det laveste niveau, hvis du har en med, der bare kan skyde alle de andre, jamen så er du egentlig rimelig heldig der, kan man sige. Så kan du vinde en kamp. I Valorant, hvis du vitterlig har et hold, der arbejder sammen, så kan det godt være, at det andet hold har en med, der er fabelagtig shooter. Men det er ikke nok. Nej. Fordi du skal virkelig forstå banerne, og alle maps er kreeret med så mange forskellige små geniale choke points og sådan noget, som du vitterlig som hold kan udnytte til din fordel, og skal udnytte til din fordel. Så jeg synes, det fokusen på virkelig at bruge map awareness, synes jeg er, jeg vil ikke sige, den er større end CS, fordi den er der også meget i CS, det er ikke det. Men for eksempel sådan noget som Overwatch, jamen, der er maps fuldstændig ligegyldige i forhold til næsten. Og Overwatch synes jeg også er et spil, der fokuserer så meget på
på hero powers. Jeg synes jo ikke, det føles godt at skyde nogen i Overwatch. Mm. Altså, jeg synes, det føles godt at bruge sine powers, men jeg synes, våben i Overwatch er ligegyldige. Mm. Og også fordi du har et meget floaty gunsystem, hvor du har et meget mere præcist system i Valorant. Og en ting, en sådan lille bitte ting, men det betyder meget. En af de ting, jeg elsker allermest ved Destiny, det er, hvordan det føles at lave headshots. Og det synes jeg altså også, de har nailet i Valorant. Når du rammer et headshot, den der animation og lyd og sådan noget, det føles ret lækkert. Og det er vigtigt. Ja. Og det synes jeg slet ikke i Overwatch, for eksempel. Det er fuldstændig ligegyldigt. Der kommer jo sådan en plink. Ja. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg var inde og prøve, simpelthen bare for at, igen, fordi jeg var så skuffet over gunplayet i det. Og så var jeg inde og se, altså, hvad er det, jeg synes, der er så godt ved, hvad hedder det, ved Destiny faktisk, var inde og spille. Og jeg var inde, hvor jeg sad og kørte PvP'en der, jeg var inde og prøve Call of Duty, bare lige for, altså, som er et helt andet spil end det her, men bare lige for at mærke, hvad er det ved gunplayet, altså det en til en gunplay i Call of Duty, der er fedt, hvad hedder det, og så prøvede jeg, hvad fanden hedder det der spil, vi anmeldte, X-Defiant, som er lidt Call of Duty, som jeg også synes, og bare for sådan at tage det i forskellige afdelinger, og jeg er med på, Valorant er et andet spil. Valorant er et langt mere taktisk spil. Jeg har også en historie omkring det taktiske element. Hvad hedder det? Men jeg synes simpelthen, de tre spil, jeg lige nævnte, X-Defiant, Call of Duty og Destiny, har længder bedre gunplay end i Valorant. Der er ikke rigtig nogen våben, som føles fede at bruge. Der er ikke, altså det, og igen, nu snakker jeg selvfølgelig udelukkende om, hvordan det er at spille på en controller, men når man sidder og spiller på en controller, så er det jo sådan, at du ved, de der vibrationer, ja, jeg spiller altså med vibrations, som er med til at gøre, at det enkelte våben, det, hvad hedder det, det føles unikt, også altså i dine hænder. Den følelse er der slet ikke, når man sidder og spiller Valorant, og det var en skuffelse for mig, og jeg er med på, at der er mange... Det er controller, du har siddet der med. Det her, det er en Xbox Elite, og det her, det er en... Hvad snakker jeg om? Ja, jeg har lavet krydset, det betyder jo Xbox. Ja, det er jo Xbox, ja, det er det. Hvad hedder det? Men jeg foretrækker altså at spille med vibrations. Jeg ved godt, der er mange, der spiller competitive, som slår det fuldstændig fra. Men for mig så er det jo der, at våbnene går ind og får en personlighed også, i den måde, de vibrerer på osv. Det synes jeg bare er fedt. Og jeg snakker. Jeg rander. Nej, men jeg synes, det er svært at sammenligne... Altså, grunden til, at jeg kun sammenligner headshots med Destiny, det er, fordi generelt synes, det er svært at sammenligne de to spil. Det ene, det er også en PvE-oplevelse primært. Og der kan du gøre nogle ting med gunplay og sådan noget. Altså også, lige så når du har alien guns, så har du altså nogle flere muligheder. Valorant kunne også have valgt at lave, ligesom i Overwatch, mere sådan lidt fremmedartet våben. Men de har altså valgt at gå med nogle sådan mere Counter-Strike-agtige våben. Og det er et valg, de har truffet. Jeg kan godt forstå, hvis man synes, det er lidt kedeligt, men jeg synes egentlig, selve følelsen af at ramme og sådan noget, og det at sigte, og jeg kan også godt lide ændring med, at du har, efter den begyndende spray, så har du en lille smule RNG i Valorant, i modsætning til CS. Og det gør, at du skal rent faktisk... Du skal rent faktisk bevæge dig på en anden måde, end du skal i CS. Det er også derfor, det er meget sjovt at se, at nogle af dem, der kom ind i konsol, de sad meget bunnyhoppet og crouched og sådan noget. De blev bare plukket for hårdt af folk, der var vant til at spille Valorant, fordi de bevæger helt forkert. Og nogen sprayede helt vildt, og lige så når du gør det, så har du ikke samme præcision i Valorant, fordi at du har en tilføjelse efter, tror det er det første millisekund eller sådan noget, så er der en lille smule RNG fået ind. Og det var en af de ting, der var ret interessant at finde ud af, da jeg begyndte at studere det her spil, fordi det vidste jeg ikke inden. Og det har du ikke i Counter-Strike. Altså der kan du nogenlunde forudsige, hvor dit crosshair bevæger sig hen, når du sprayer. Ja. Og det vil sige, at du skal tilgå spillet på en anden måde, og derfor synes jeg også, det er lidt svært at sammenligne gunplay her, fordi de har en anden mission med det. Ja. Men selve følelsen af at ramme nogen, det synes jeg godt, du kan sammenligne. Og den synes jeg altså, de rammer ret godt i Valorant. Jeg synes, det føles godt at ramme nogen i Valorant. Det må jeg indrømme. Jeg køber faktisk meget det, du siger der. Jeg synes, det er et fedt perspektiv, du kommer med, Anders. Jeg tror altså, når man... også dit argument med, at lige snart man begynder at have alien guns, som man har i Destiny, så har du nogle andre muligheder. Det var faktisk også derfor, jeg hoppede over til netop Call of Duty. Og igen, jeg er med på, det er et andet type spil, helt andet tempo osv. Men man kan bare mærke, altså på godt og ondt, at Call of Duty, det er også et fabrik. Det er, hvor de har nailet en til en, hvordan det føles at skyde med en fucking gøb.
og det føles bare længder bedre i Call of Duty. Der synes jeg godt, man kan mærke, at Valorant er deres første sådan rigtige FPS-spil ved Riot, selvom at de har selvfølgelig udviklet på det i nogle år. Men jeg vil gerne tale ind i det taktiske, fordi der er jeg jo enig i, at det betyder rigtig, rigtig meget. Jeg gik også ind i det her spil sådan til at starte med, hvor jeg bare, du ved, kørte Lone Ranger og bare altså rendte rundt. Og så lagde jeg mærke til, når jeg sad og spillede, at min der var nogle af mine teammates, der begyndte sådan at skyde efter mig, inden jeg løb ind og sådan, altså du ved, for at få min, tag dig nu fucking sammen, ikke? Og lige så snart, at jeg begyndte at, spille med mit hold, og lad være at løbe rundt, faktisk gå lige så stille og så videre der, jamen så fik jeg også en bedre spiloplevelse. Det ændrer ikke på desværre, at jeg synes, at den er middelmådig, men jeg er enig i, at det er fedt, at der er det. Altså, der er virkelig en masse taktik i det, og jeg tror, hvis man sidder 5 mand høj og spiller med et hold, så har du helt sikkert en god oplevelse, det tror jeg. Jeg vil bare våge den påstand, at du kan få en bedre oplevelse i Counter-Strike. Morten? Jamen, du er jo også marketingsmand, så du ved jo, et eller andet sted ved du jo også godt, hvorfor det her spil, det placerer sig, som det gør. Det er også en form for differentiering jo. Altså, havde de bare lavet Counter-Strike 2.1, så havde det jo ikke fået den samme opmærksomhed på den måde. Så det er jo, fordi de også er nødt til at skrælle nogle ting af Counter-Strike og tage noget andet for ligesom at finde deres lille niche og sætte sig ind i. Men jeg vil dog give dig ret i, at det, jeg har det sværest med, det er alle altså deres hero abilities og alt det der. Jeg synes ikke... Jo, jeg kan godt finde en. Jeg har fundet en, som jeg sådan kan finde ud af og køre det, men jeg synes ikke... Der er sgu ikke... Der er mange, og der er ikke noget af det, der siger noget. Der er ikke noget, der er fedt. Nej, men der er ikke noget, der er fedt. Altså, det føles så meget som et add-on, altså lidt, eller det, du siger, Morten, ja. Som vi skal have noget flair, vi skal have et eller andet, der gør det unikt, men der er jo... Jeg synes faktisk, Anders' pointe med, at Overwatch, det er helt klart, det er abilities-delen, der er fedt der. Det er også derfor, du sidder og vælger en hero, og gunplayet er i sidste række der. Men jeg kan oprigtigt talt ikke forstå, hvad det er, jeg skal bruge alle de her abilities til i Valorant. Altså jo, jeg forstår selvfølgelig godt, det kan give dig en fordel osv. Jeg synes bare ikke, der er nogle af evnerne, der er super interessante eller gør en stor forskel. Jamen, der er nogle af dem, der gør, men jeg synes jo også, når du tænker på, at time to kill, det virkelig er fokus på headshot, jamen, så er det jo, jeg ved godt, altså når man bare spiller casual, så er det ikke på samme niveau, men i casual matches, der er det sgu sjældent en ability, der kommer til at gøre den store forskel, fordi du ser bare nogen, plaf, udskud, færdig. Så du når slet ikke til den del. Det vil så sige, det kommer jo så, når du begynder at spille ranked og alt det der, så kan du sat med banden på, at hvis du kan finde ud af at spille dine heroes med dine abilities, så betyder det noget. Men jeg tror, det er et designvalg, fordi noget af det, jeg lagde mærke til, bare i forhold til betaen, det var, at spillet var imellem de forskellige heroes. Jeg synes, det virkede som om mange af de her abilities, som jeg huskede dem, og det er også det, jeg sådan har kunnet studere mig lidt frem til, at de blev tonet ned i balancens navn. Så hele designfilosofien bag Valorant er, at både guns og abilities underbygger det taktiske holdelement. Ja. Men det er ikke det, der bærer det. Men jeg tror også, det spiller godt ind i det, du sagde, Anders, med, at, jamen, at spillet ikke forklarer dig noget som helst. Præcis. Fordi der er en af de her heroes, han har sådan en lille... gummikæledyr eller et eller andet, der lever inde i en lille boble, som man kan sende afsted, og så kan den finde folk. Vi prøvede det, mig og nogle arkadelynder, vi spillede her den anden dag, og så fandt vi ud af, at de kan kraftedeme bruge den her lille tøjdyr til faktisk at desarmere bomben. Det anede vi overhovedet ikke, og det forklarer spillet da ikke. Så der er nogle af de her heroes, sådan, de giver nok mening på et højere plan, hvis du virkelig sætter dig ned og nørder dem. Fordi så kan du virkelig bruge dem til noget. Men hvis du bare tager overfladisk og sætter dig ind og spiller det, så tror jeg aldrig, du kommer tæt på at finde ud af, hvad en hero kan. Hvad, Henrik, du... hvor mange af de her hero shooters har du spillet? Og hvad... Altså, har du prøvet at spille Overwatch, for eksempel?
Jeg har ikke selv spillet det. Nej. Jeg har kun set andre spille det. Ja, præcis. Synes du, at de her hero-elementer i Valorant altså er tilfredsstillende? Hvor? Jamen, det synes jeg. Altså, lidt ligesom Anders han siger, altså, de er lidt undertonet. Og man kan også godt mærke, at også siden beta'en, altså, man har virkelig prøvet at gøre, at der ikke er nogen, der får OP i forhold til andre, så alle sammen er meget gennemsnitlige. Mm. Og det kan måske godt gøre, at det føles lidt undervældende på en måde. Ja. Det kan måske godt følge lidt i. Og det er også meget det her med, når der er så mange karakterer, det er meget learning by doing. 100%. Altså, jeg var igennem ret mange karakterer, før jeg sådan, altså fandt noget, som jeg... Jamen, det var igen det her med... Altså, det kommer lidt tilbage til de her abilities, der jeg sad hele tiden og kiggede på, jamen, hvad er det, jeg skal bruge? Og grunden til, altså helt ærligt, grunden til, at jeg endte med at gå med hende der Raze, det var fordi, at hendes abilities var sådan forholdsvis aggressive. Det var sådan, okay, hun har en granat, som man kan kaste, som er fucking nuller og niks brugbar, og så har hun en bazooka, som når hun har sin ultimate, som er nuller og niks brugbar. Men jeg kunne, det kunne jeg godt forholde mig til. Jeg kunne godt forholde mig til, okay, hvad er en granat og så videre. Hvad vil du sige, Henrik? Lige præcis. Jamen, hun var også den første karakter, jeg ligesom gik til, fordi at hendes ability skal man forholde sig til. Man kan se, hvad det er. Man kan se, hvad det gør. Men synes du, det var tilfredsstillende at bruge en granat? Altså, hvor mange kills fik du med den fucking nade? Det er begrænset, ja. Men når man så får et kill, så, altså, så føles det så føles det godt. Som held. Altså, nå, ja. Hold op, der var RNG med mig den dag. Altså, jeg tror, det er det, og jeg vil også sige, der er nogle gange, hvor det er, og det er muligt, at folk bare er mestre til at ramme headshots, men hvor jeg ikke helt kunne afkode, hvad time to kill var, fordi der var nogle gange, når jeg løb rundt om et hjørne, ikke også, og jeg ikke umiddelbart, altså, og kampen er lige startet, ikke fordi de mangler health på det tidspunkt, hvor kampen lige er startet, og så løber jeg rundt om hjørnet, og så plaffer jeg bare med et one hit kill, sådan to i træk. Altså, der er et eller andet med balancen, jeg har svært ved at sætte en finger på det. Jeg ved ikke, men jeg virker også til at være helt alene med det her. Jeg er fedt at prøve. Ja. Jeg har ikke spillet ret mange FPS-spil på konsol. Nej. Og jeg synes egentlig, at det her, det var lettere tilgængeligt, end nogle af de andre spil, jeg har prøvet. Ja. Altså jeg føler egentlig, at den her time to kill, den er egentlig okay, balanceret. Mm. Okay. Så selvfølgelig, når du går i competitive og bliver ranked, så kommer du måske op mod muren, men ellers, så synes jeg egentlig, at altså, det var en god... Det er godt FPS-spillere ligesom at komme ind i og starte med. Hvad for en game mode kunne I bedst lide at spille? Der er jo, hvis jeg lige skal fortælle til lytteren, der er jo i hvert fald på konsol, der var der 5 game modes. Team Deathmatch, og så, Competitive, Swift Play, og den lange version af Swift Play, som jeg glemmer navnet på. Og så var det bare at Team Deathmatch. Altså, ja, præcis. Ja. Hvad kunne I bedst lide at spille? Jeg skal være ærlig og sige, at personligt så har jeg mest brugt Swift Play og været inde i det, og Team Deathmatch. Altså, hvor man sidder og spiller sammen, ikke? Hvad med jer andre? Nu kommer min rant. fordi i forhold til, der er gået 4 år, så er der godt nok ikke kommet mange game modes eller noget til det her spil. Altså, det er virkelig småt. Men jeg foretræk Swift Play, fordi unranked og så videre, jeg synes kampene tager nogle gange for lang tid i forhold til hvad de er. Swift Play føles som en fin balance. Deathmatch synes jeg er dybt åndssvagt i Valorant, fordi det er slet ikke designet til det. Og så har jeg en ting, som bare altså hvis der er noget jeg ikke kan lide, så er det når udviklere de tager ting væk fra mig jeg havde, så bliver jeg sur. Og når du så til med gør det på så åbenlyst en måde som i Valorant, så bliver jeg sådan rimelig arg. Altså jeg bliver ikke Jørgen Bjørn smidt med stole arg, men jeg ved hvad der hænder, ikke? Men jeg får lov at komme ind og prøve den der åndssvage træningsbane, og så får jeg lov at spille en bane med de her bots, og tænker, hey, så kan jeg få trænet lidt. Det er fint nok, bots, de er ikke helt lige så gode som andre, men det er en god måde at lære maps på, også fordi map awareness er vigtig. Mm. Det er en god måde at lære det på, i stedet for at jeg bare skal rende rundt alene i et map. Ej, det var da altid. Nå, men er du færdig med at spille bots lige nu? Ja, det er jeg lige nu, ja. Kan jeg så nogensinde gøre det igen?
Nej. Nej. Kan jeg, nå, men så tager jeg, det må være, fordi jeg skal ind i custom. Det må være derfor. Nej. Nej. Hvorfor i alverden? Altså, en ting er, hvis de så siger, jamen, vi har valgt ikke at bruge ressourcer på det, ja. Fordi, jamen, det er så, hvad det er. Men når du har designet lortet, hvorfor forbyder du så folk at bruge det bagefter? Det giver jo ingen mening. Anders, må jeg bakke dig op på det her? Jeg bare lige sige, det her, det er ikke kun et Valorant-problem. Jeg savner simpelthen, at man tillader folk at træne et nyt spil, et multiplayer-spil, i et safe room. Fordi jeg ved ikke med jer, men når jeg går ud og begynder at spille et multiplayer-spil, særligt det, jeg ikke kender, så skal jeg lære. Jeg skal lære heroes at kende, jeg skal lære tempoet at kende osv. Og det føles så nederen at gå ind i et spil og så være lort og trække dit hold ned, fordi du vil lære. Og jeg er så enig, Anders. De har for helvede lavet det. De har ressourcerne. Og jeg lukkede ned efter en kamp, for jeg tænkte, fedt mand, det der, det skal jeg gøre i morgen. Så skal jeg bare sidde og, hvad hedder det, og øve mig. Men ved I hvad? Det kunne jeg sgu ikke. Og det er fucking dumt. Det er fucking dumt. Fordi det er der, hvor man har chancen for lære tempoet, eksperimentere med helte, få den her map awareness, så når det er, at du går ind og spiller en rigtig kamp, jamen, så er du faktisk habil. Så ved du godt nogenlunde, hvad du laver, i stedet for at du sådan hele tiden prøver at finde ud af, kan vide, hvad den her hero gør? Hvad gør jeg nu, når jeg gør sådan der, og så videre der? Det er nederen, fordi du trækker dit hold ned. Og det mangler multiplayer-spil generelt. Da jeg spillede Counter-Strike way back in the days, altså dengang jeg var 14 år, jeg er 35 nu, så altså 21 år siden, ikke? Så var der altså bots. Så inden jeg gik ind og begyndte at spille med rigtige mennesker, så kunne jeg sidde og træne. Og jeg kan simpelthen ikke forstå, at det er noget, der bare er væk i dag. Hold kæft, hvor jeg er glad for, at du bringer det op, Anders. Ja, ja og det er en, og fordi så kan man sige, at du kan jo bare spille on-rank. Jamen, det lærer du ikke noget af i det her spil, fordi du er død, inden du når overhovedet at kigge dig om. Altså, det her spil, og det er nøjagtigt det samme med LoL, for den sags skyld, og Dota. Altså, fordi Dota og LoL, der kan du godt spille mod bots, men de er så til gengæld lavet sådan, at det lærer du ingenting af, fordi de er så dumme, at selv når du aldrig har spillet det før, så kommer du til at dunk så hårdt på dem, at jamen altså, du tænker, det her spil, det har altså, ved du hvad, hvad er det, de snakker om, at det er svært det her, så går du ind, og så bliver du ellers lammestigt bagefter. Og der vil jeg godt lige slå et slag for Blizzard, fordi desværre så er Heroes of the Storm noget, de har droppet mere, men jeg håber Xbox på et tidspunkt, Phil Spencer, please, men de valgte at sige, nej, vi laver nogle bots, der rent faktisk, hvor vi lægger os i selen og programmerer AI, så folk lærer, hvordan spiller vi spillet. Mm. Heroes of the Storm handler om, at du skal fokusere på objectives med dit hold og sådan noget, og de her bots, jo højere sværhedsgrad ligger, jo mere spiller de akkurat, som du skal som spiller, så du lærer så meget, men du sidder ikke og tænker, lige præcis som du siger, morgen, du sidder ikke og tænker, shit man, jeg sidder og trækker mit hold ned. Ja. Altså, en ting er at dø hele tiden, det kan jeg leve med, men at der sidder en stakkels fransk mand dernede, som åbenbart først har været sammen med min mor, og så bagefter har en dårlig oplevelse med mig. Det er da synd for ham. Så, ja. Så jeg synes, altså, der er vi helt enige, og igen, når du så allerede har lavet den mode, ja. Og så tager den fra mig, så bliver jeg bare arg. Jamen, altså, det gør jeg virkelig. Det er virkelig det, der er problemet. For det, altså, igen, jeg mener også, at det her det er et generelt problem, men lige netop her, igen, du nailer det, Anders. De har lavet det. Det findes. Noget, der heller ikke findes i det her spil, det er mundbevægelser på karaktererne. Fuck, det er dovent. Hvorfor er det? Hvorfor, altså, i starten, når man går ind i sådan en situation, har du brug for mundbevægelser? Jamen, det er lige meget. De har en træningsmission, hvor man sidder med nogle folk, ikke også? Og så kan jeg høre, de begynder at snakke til mig, de her folk. Og så, det er bare en stiv mund. Altså, det er så, det ligner en. Altså, det er fucking dårligt. Prøv at, ej. Valorant. Ah, der er vi enige også, fordi der står to mænd og snakker til dig ved siden af hinanden, og jeg tænker sådan, hvem er det, der siger det der? Og så går jeg hen, og så kigger jeg på dem. Nej, der sker ikke noget. Nej. Nå, men jeg må jo gætte mig til, hvem det er, der ser mest tyk ud. Ja, guess, ja, præcis. Ja, wow. Okay. Ja. Men Morten, du, altså, Palworld-manden, du elsker jo det her spil. Elsker, det er sådan meget stærkt, synes jeg. Altså, jeg synes jo, den der kritik med mundbevægelse, det er da helt ud i skoven. Det var nok det mindste tidspunkt, man skulle bruge
på noget som det er lige meget. Det er bare det er sådan helt oprigtigt. Hvad vil det kræve lige at gøre? Det er ikke fordi jeg står og siger, at det skal være akkurat. Men når jeg skal på træningsmission, så vil jeg gerne have de snakker til mig, så jeg rigtig føler en del af spillet. Jeg vil gerne. Nej, ikke i det her spil. Nå. Oh my god. Nå, sindssygt nok. Crazy. Men hvad, okay. Hvad for en game mode kunne I bedst lide at spille, Henrik? Jamen altså, jeg startede op med noget Team Deathmatch, lige for at varme lidt op. Mm. Og så gik jeg egentlig ind og spillede noget unranked for det meste. Crazy nok. Hvad spillede du mest, Morten? Altså, jeg synes jo også, at Team Deathmatch, det skal bare fuck af, ja. Det hører ikke hjemme i det her spil. Jeg brugte mest tid på, Swiftplay, fordi det er sådan virkelig, du får det, du gerne vil have, og du kan stoppe, hvis du skal i seng, eller der er nogen, der kommer og hiver dig i ørerne, men den har også bare den der smag af mere hele tiden. Det er sjovt, fordi jeg har også spillet for mest... For dig, det ved jeg godt. Jeg har spillet mest Swiftplay, vil jeg sige, fordi det er jo der, du får altså Valorant-oplevelsen. Altså, jeg er enig i, at det gør du ikke i Team Deathmatch. Jeg kunne faktisk bedst lide at spille Team Deathmatch, men det var fordi, det var der, jeg ligesom gik på opdagelse med de forskellige karakterer, det var der, jeg lærte deres evner at kende og så videre der. Men jeg synes nogle af de kampe i Swiftplay, altså du sagde det også, Anders, bliver simpelthen for lange. Altså det er sådan, okay, altså vi har ikke en chance. lad os nu bare få lov at dø, altså. Ja. Jamen, det er, altså, så langt bliver de jo heller ikke, de er jo ikke andet end hvad, 10 minutter? Nej, altså, jeg synes ikke, det var tilfældet i Swiftplay. Jeg synes, det var unranked. Unranked, ja, forstår jeg ikke. Det kan jeg kun, man kun bruge til at træne et eller andet, hvis det er det. Fordi unranked vil jeg aldrig forstå, hvorfor man sætter sig. Jeg har tydeligvis set mig sur på det her spil. Ja, det har du. Ja, men jeg tror også, du fejlkastede til det, fordi alt i din personlighed skriger jo, at du skal have en stor gun, og du bare skal rende ind og plaf løs. Jamen, 100%. Altså, jeg er helt ikke klart. Det her. Altså, jeg er det modsatte af taktik. Hvad hedder det? Smukt sagt. Men altså, det er jo netop derfor, at jeg er vigtig i netop den her anmeldelse. Altså, det er jo derfor, vi altid er så mange mennesker. Det er jo, så man får forskellige perspektiver. Så når man sidder derude og tænker, jeg har sgu haft en dårlig oplevelse med Valorant, hvorfor er der ikke nogen andre, der har det? Men det er der også! Jeg sidder lige her, og det er tydeligvis, altså... Så selvom at der er tre, Riot lovers herovre, som vil ride or die med dem, altså så, jeg forstår jo godt, hvad I siger. Jeg forstår bare ikke, at I synes, at det her nærmer sig at være lige så solidt som Counter-Strike eller Overwatch. Og jeg fatter slet ikke, at I ikke kan se, at det her fucking ligner Fortnite. Altså i sin artstyle. Synes du, Fortnite er cyberpunk? Altså for mig er det her meget mere en cyberpunk-style. Jamen, okay. Jeg tror, når vi sidder og snakker han artstyle... Han mener, at de har tegnet det på samme måde. Nej, ja, jeg mener, at deres karakter er animation. Synes du, Garfield ligner Anders An? Nej, det gør jeg ikke. Nå, okay. Men der, hvor jeg synes, at det ligner, det er jo igen den måde, de animerer deres karakterer på. Ansigterne på eller de karakterer, du spiller som de der heroes der i Valorant, det ligner altså hovedkaraktererne fra Fortnite. Altså, de har sådan de samme generiske... Jamen, det er jo bare det der, du har stirret dig blind på for helvede. Nå, men der er jo ikke andet at kigge på. Du har stirret dig blind på nogle ansigter, og så tænker det ligner Fortnite, men der er ikke nogen grønne, bamsetræer og sådan noget. Der er jo slet ikke noget andet i... Banerne, jeg tror, jeg synes jo meget mere, at det ligner LoL's bare i en moderne setting. Altså, LoL har jo jeg kan ikke se det sammen med Fortnite. Altså, LoL har jo netop altså, en identitet i sin artstyle. Det synes jeg virkelig ikke, det her det har. Altså helt seriøst, der er jo ingen identitet i det her univers. Fortæl mig, hvad for et univers det er. Altså, det er som om, der ikke er nogen rød tråd mellem det. Det er heller ikke det samme, som at sige, at det ligner Fortnite. Jamen, jeg holder jo på... Det er jo to forskellige kritikpunkter, jeg kommer med. Altså, jeg synes et... Ikke det har nogen identitet, og jeg synes to, at ansigterne og animationerne på de her forskellige karakterer, det ligner Fortnite. Altså, det er så fucking generic, det er helt vildt. Jeg kan slet ikke se det. Altså, det er fordi, jeg kan slet ikke se det der. Jeg kan godt sige dig, når vi skal til at spille en masse Black Ops her, så jeg sætter mig ned, og så sidder jeg, når jeg spiller multiplayer, så kigger, hvor er karakteranimationerne? Hvor er de? Hvor er de munden? Fordi det vil jeg bare sætte mig ned og kigge efter. Jamen, altså, det, prøv at høre, Call of Duty har jo netop et univers. Altså, Call of Duty, jeg kan ikke lide Call of Duty. Men Call of Duty har jo netop en identitet og en stil, som kører igennem. Altså, det har det.
altså realisme. Ja, det har det her, der er også, det, altså, det er jo bare en anden stil. Det er en lortestil. Altså, hvad det er, Anders? Det er the Expendables, the video game. Ej, altså, det er sindssygt. Altså, det er jo bare, altså stilen her, det er jo en form, altså det er jo minder mig utrolig meget om Riots normale stil, bare i et fremtidsunivers. Altså, nu, altså en fremtid, jeg kan være i, Anders. Så meget som du elsker Arcane, så vil jeg næsten våge at påstå, at hvis du tager en af hovedkaraktererne fra Arcane, og så tager en af karaktererne fra Valorant, og holder den op sammen med hinanden, så vil du se samme blege, hvide hudfarve og kanter i ansigtet. Altså, så vil du vil se, at det er det. Og så vil du hade Arcane bagefter. Så, fordi, så er jeg også, elsker Arcane. Altså, det vil du komme til, fordi du vil kunne se ligheden. Jamen, jeg er simpelthen så uenig. Altså, igen. Også fordi Fortnite er jo det værste eksempel, fordi de har jo alle stile. Altså, du har Darth Vader, der kæmper med Ariana Grande. Altså, der er jo ikke noget univers der. Det er der. Vær inde lige nu. Nå, lad os smide ind i Fortnite. Jamen, det har jo ikke noget med... Nå, nu er han blevet cancelled. Lad os tage ham ud igen. Altså, det er en identitet. Altså, det er jo ikke noget med... Det har jo ikke noget med artstylen at gøre. Altså, igen, det at Darth Vader lige pludselig kan være i Fortnite. Darth Vader, når han kommer ind, så har han jo stadigvæk Fortnite artstylen. Han har stadigvæk, det ligner stadigvæk, Lord, han passer ind i Fortnite. Så kan man mene om det, hvad man vil. Jo, men det er jo slet ikke, altså Fortnites stil er jo heller ikke på nær så detaljeret. Altså hvis du ser en figur i Valorant, og så sammenligner med detaljegraden af en figur i Fortnite, det er jo nat og dag, altså. Altså jeg synes at sammenligne de to, det er lidt ligesom at gå ned og tage en sten og stof og tegne serie, og så gå hen og finde en young adult bog, og så sidde og sammenligne de to. Det er en meget mærkelig reference, meget niche, men det er det, jeg synes, at jeg synes alligevel, at Fortnite, det er sgu sådan lidt mere cartoony på den helt lave klinge, hvor Valorant, det kan godt være, det er lidt cel-shaded og lidt cartoony. De læner sig jo lidt over til det østlige, ikke? På en eller anden plan, hvor Fortnite er meget sådan bare... Altså, Fortnite er det, jeg vil sige, generisk tegneserie. Altså, virkelig. Jeg kan slet ikke se, at du ikke synes, Valorant har sin egen stil. Nej, det er helt chokeret. Det må jeg indrømme. Ej, det synes jeg virkelig ikke, det har. Jeg holder virkelig på, at universet, når jeg sidder og spiller... Har en Louis Nielsen der, hvor du bor? jeg holder virkelig på, at når jeg går på opdagelse i de her forskellige maps... så er det også fucking generiske maps. Altså igen, det er det, jeg mener med, at der ikke er noget univers. Der er ikke nogen fucking sjæl. Men prøv at høre her, nu har vi startet nok om det. Men det holder jeg. Jeg vil dø på den klippe. Jeg vil dø på mange klipper. Også. Jeg dør på alle mange klipper, du gerne vil dø på. Ja, jeg dør på det hele. Jeg selv taget stenen med, mand. Har I nogle sidste ting, I gerne vil ind på i forhold til Valorant? Noget, I gerne vil rose dem for? Noget, I gerne vil kritisere dem for? Noget, I ikke føler, vi har været inde på? For jeg har en sidste ting, jeg godt lige vil nævne. Jeg synes, skins er for dyre. Prøv at høre. Ja, det er en hel liga i sig selv, det der. Det er jo... Det er jo jeg har faktisk... Jeg vil gerne indrømme, at jeg faktisk har brugt penge på League of Legends. Men her, der bliver det bliver bare for meget. Jamen, i LoL kan du i det mindste have et Game Pass abonnement, og så få en hel masse der, og i en periode kunne du også med Prime og sådan noget. Altså, der havde du der. Men Valorant, det er bare op med klø 5 og så 50 euro for et skin. Et skin, som du... Altså, jeg kunne måske forstå, at man giver penge for et skin i LoL, fordi det ser du vitterligt, når du render rundt med figuren. Altså, det gør du jo ikke i Valorant. Ja, du ser armen, men altså... Det er godt nok mange penge for at se en lidt mere farverig arm, vil jeg nok sige. Jamen, det er nogen sjæl. Der er ikke nogen sjæl i det. har I noget, I gerne vil fremhæve, inden jeg lige kommer med min sidste ting? Jeg synes, at hvis der er noget, det her spil lykkes med, så er det, at det beviser, at Counter-Strike også hører hjemme på kontrol. Det mener jeg virkelig. Fordi jeg synes, at... Og det er altså... Jeg synes virkelig, at det her gameplay, igen, jeg synes jo gameplay i sig selv i Counter-Strike er rigtig godt. Jeg synes bare ikke, det passer ind i Valorant, fordi det ikke helt kan finde ud af, hvilken hest den vil være på. Men selve den måde at spille det her spil på, at det her spil kan blive så populært, som Valorant jo er, også på konsol, jamen altså, det indikerer, at vi bør få Counter-Strike 2 på konsol, as soon as possible. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at man ikke gør det, for det er jo bare gratis penge for Valve. Altså, hvad er det, de mister ved at smide det på en konsol? Jeg tror bare, de er ligeglade med konsoller. Hvad?
Hvordan kan man være det? Helt ærligt, altså de har jo altså deres PC spillerbase er jo så stor, så altså ja, jeg tror ikke de, jeg er ikke sikker på at Valve tror, og der er jeg nok ikke enig med dem. Jeg er nok mere enig med dig, Morten, men jeg er ikke sikker på at de anser bøvlet for at have nok monetær værdi til at det kan betale sig for dem at udvikle det. Nej. Det er ligesom, men der ikke er værdi i at lave mundbevægelser. Ja, nej, men jeg tror jo så, at hvis de lavede Counter-Strike, jeg tror, det ville være en pengemaskine. Det tror jeg. Det tror jeg fandme også. Altså, ja, ja. Men ja, jeg tror også, du har ret i, at de ikke kan se bøvlet og den balance, der måske lige, eller ubalance, der måske lige pludselig vil være. Jeg tror bare ikke, man vil miste noget ved det. Du kunne jo godt bare sige, at konsolspillerne spiller med sig selv, og kommer ikke nødvendigvis ind i den traditionelle competitive scene. Og det ville fandme også være nødvendigt. Ja. Altså, ja. Helt sikkert. Men de sidder jo bare og tænker dem, det vi gør. Det gør vi godt. Så lad os blive her. Der findes ikke noget mere gåsehudsfremkaldende eller nostalgisk end musikken fra fantasyverdener. Og nu kan du tage på en musikalsk rejse gennem de ikoniske lyduniverser fra alle dine yndlingsfilm og spil. Fra de storslåede melodier i Ringenes Herre til den velkendte klang i Harry Potter. Med alt fra World of Warcraft, Zelda og Final Fantasy imellem. Og alt du skal gøre, er at tage til Fantas Symphony med Sønderjyllands Symfoniorkester. Og blot lukke øjnene og høre, når drager og troldmænd krydser klinger med nogle af landets dygtigste violinister. Slaget det bliver ledet af den legendariske troldspejlevært, Jakob Stegelmann. Og det sker i år den 13. september i Sønderborg og den 14. september i Esbjerg. Og det må du simpelthen ikke gå glip af. Skynd dig ind og book din billet nu. Lad os komme i gang med en konklusion på det her spil og få smidt nogle stjerner afsted. Så kan vi lige tale sidst for afsluttet det. Henrik Brandt, du er hovedanmelder på Arkaden.dk. Du får lov til at komme med din konklusion allerførst. Og vi giver jo fra 1 til 6. Ja, jamen min konklusion lyder således. Riot Games har med Valorant vist, hvordan man konverterer et competitive FPS-spil fra PC til konsol på virkelig, virkelig god for is. Jeg synes, de rammer et sweet spot mellem det her taktiske gameplay og de her mechanics, der er ved karaktererne. Og jeg synes, at banerne de indbyder til, at man ligesom går lidt rundt og kigger lidt, fordi jeg synes egentlig, det er meget subtilt, men man kan godt finde nogle historieting sådan lidt pyntet lidt rundt omkring. Og jeg synes, at karaktererne, de oser af sjov og leg. Altså, jeg har i hvert fald lyst til selv at afprøve alle karaktererne og se, hvad kan de af forskellige abilities. Og så synes jeg, at våbnene, de er meget godt balanceret. Og jeg synes, at de er godt designet. Og jeg synes, de er super tilfredsstillende at bruge. Og især når du headshotter. Altså, det er lækkert. Det er guf. Og så synes jeg også, det her med rekylskuddene på våbnene, der er så forskellige. At der er meget, man skal lære, og indlæringskurven er måske lidt stejl, men hvis man giver sig hen til det, altså så har man god underholdning foran sig. Og så synes jeg, at den her DualSense, altså den har de også integreret super godt med de her haptic feedback og sådan noget. Så jeg synes næsten, at det her Valorant her, det er et must have for alle, der er til taktiske skydespil på konsol. Sindssygt. 5 ud af 6. 5 ud af 6. Holy moly. Det er jo næsten lige så godt som filmen Civil War. Bum. Ikke helt. Morten VP. Ja. Valorant har været ude i lang tid, og i lige så lang tid har jeg nægtet at overgive min sjæl og min data til Riot. Valorant på konsol er det, vi alle har ventet på. Både bevidst og ubevidst. Hero Shooters, det er det nye sort. Jeg ved ikke, hvem der har bestemt det, men sådan er det bare. Udvalget af Hero Shooters bliver stadig større og større, eksempelvis med de nyeste tilføjelser, X-Defined og det kommende Marvel Rivals. Alligevel formår Valorant at lægge sig i det magiske vakuum mellem alle disse titler. De Counter-Strike blandt med X-Defined på en obskur og fantastisk måde.
historie, det er der ikke meget af, men man ofte efterspørger jo heller ikke en dybere forklaring på, hvorfor terrorister og counterterrorister kæmper mod hinanden i Counter-Strike. Valorant udfylder et tomrum, jeg ikke vidste, jeg havde, og det gør det rigtig godt. Intense kampe på utroligt diverse maps, og en læringskode, der er til at overskue, så snart man har fundet en karakter, man finder sig til rette med. Selvom der også er kampe, hvor man bliver kørt over, bliver det aldrig så frustrerende som i andre kompetitive spil. Der er altid tid og lyst til en kamp mere. 4 ud af 6 stjerner. Bum. Jeg har sat mig tæt på at gøre det til en 5 ud af 6. Bare for lige at være træls. Jamen, Anders, hvad synes du om det her spil? Riot Games har gang på gang bevist deres evne til at udvikle kompetitive multiplayer-spil. Og Valorant er ingen undtagelse. Spillet leverer på de vigtigste parametre, lyd, grafik, styring og våbenmekanik er veludført. Dog trækker det begrænsede udvalg af spiltyper og den noget simple custom mode oplevelsen en del ned. Desuden kan spillet føles uventet over for nye spillere, især på PC-platformen. En bot mode, hvor man kan øve sig, ville være en stor hjælp, og da den er designet, virker det decideret tåbeligt at fratage spilleren muligheden for at genspille denne. Men mindre man er villig til at investere rigtig mange timer, kan det være svært at finde fodfæste. Men for dem, der gør det, venter en strategisk og taktisk dybde, der er i en klasse for sig. Alt i alt er Valorant et spil med en stærk kerne, med en fin balance, hvor sidstnævnte dog ender med at gøre, at spillet sætter sig lidt imellem to stole, og spillet generelt har enkelte skønhedspletter, hvilket afholder det fra nu helt til tops for mig. 3 ud af 6 stjerner. Bum! Valorant mangler identitet og sjæl. Spillet føles som om, at det er skabt i et laboratorium og ud fra en bestillingsliste fra Riots bestyrelse. Artstylen er generisk og ligner fucking Fortnite på en prik. Spillet i sig selv er et mix af Counter-Strike og Overwatch, men det er ikke lige så godt som nogle af de titler. Og noget, der heller ikke er godt, er hvordan spillet føles at spille. Jeg spiller og har spillet mange FPS-spil i mit liv, og det helt basale gunplay i Valorant er simpelthen middelmådigt. Ingen våben føles unikke og specielt at bruge, og det samme med dine heroes evner. Intet føles tilfredsstillende og lige så godt som, som i de titler, Valorant låner og læner sig op af. Selve grundspillet er fint, men i en verden med så mange alternativer, så er fint ikke godt nok. Og værst af alt, så kan Valorant mig lyst til at spille Counter-Strike og Overwatch i stedet. 3 ud af 6 stjerner. Bum. Altså, Anders, vi er jo meget tættere på hinanden. Vi er faktisk, altså vi er landet fuldstændig samme sted med forskellige argumenter til hvorfor, men vi er jo landet på samme karakter. Vi har Henrik som jubeloptimist, og så har vi også en næsten jubeloptimist derovre med Morten. Jeg er virkelig, og det vil jeg bare lige sige, jeg er virkelig spændt på at se Valorants fremtid. For det er jo tydeligt, at den har en. Altså, den har holdt her i 4 år nu på PC. Jeg tror, at den her den nye influx af spillere, der er kommet til Valorant via konsoludgivelsen, det har givet den her titel et helt nyt, frisk liv. Men ja, hvad tror I? Hvordan tror I, Valorant ser ud om 5 år? Eksisterer det stadigvæk? Er det blevet større? Eller har det, altså, hvad skal de gøre for ligesom at komme til tops? Det er jo ikke, heller ikke, det er ikke en stor e-sport titel heller, ikke, så vidt jeg ved. Er det noget, du, Morten, har holdninger til? Jeg tror, det peaker nu, og så går det bare ned ad bakke. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Altså, jeg synes, ligesom jeg siger, jeg synes, det der med hero shooters og alt det der, det er det fede lige nu. Alle laver hero shooters, og jeg tror simpelthen ikke, når det ikke har en competitive scene at vokse på, ja, så tror jeg bare, det bliver bare mere af det. Altså, så folk kommer til at hygge sig med det, og så lige om lidt, så kommer der et eller andet kæmpestort, og så er det der. Til gengæld er det ikke Concord, der kommer og vælter der pinden, og det er jo det næste store spil, der kommer. Altså, det er sjovt, ikke, også med Valorant, fordi Valorant har jo lidt kæmpet sig igennem konkurrenterne.
altså alle de der nye entries til den her scene, de er jo lidt faldet. Altså nu er jeg jo ikke den store fortaler for det her spil, men man kan jo ikke komme udenom, at den er jo mere populær end, ja, end Concord, som jeg nævnte der lige før, ikke også? Hvem er der rent faktisk, altså ud over Counter-Strike og Overwatch, på den her scene, som den kan konkurrere mod? The Finals måske. Marvel, ja, Rivals. The Finals er det Marvel stadig. Rivals, ja, Marvel Rivals kommer til at blæse det her ud af sokkerholdet. Ja, det tror jeg. Men Marvel Rivals er jo en direkte konkurrent til Overwatch. Ja. Altså, det er jo ikke en taktisk shooter på samme måde. Men altså, Overwatch er jo også en skygge af sig selv. Ja. Der, hvor den er nu. Ja, det bliver jo udlagt med jorden. Ja, ja, fuldstændig. Altså, de har spændt så mange ben for sig selv. Så. Men fordi de har det her hero-element, så er der altså noget krydsning. Ja. Så det er derfor, jeg tror, at Valorant har måske... det peaker nu, og så har det haft sin storhedsperiode måske lige nu, og så kommer Rivals, og så tror jeg altså, at Rivals kommer til at tage en stor nok procentdel af alle dem, der sidder og spiller Valorant. Jeg tror stadigvæk, Valorant kommer til at fortsætte, men... Altså, nu snakker jeg om e-sportscenen, og hvad jeg ved, så er Valorant åbenbart sådan en af dem, når der er turneringer, så har de faktisk en del seere. Og det er lidt sjovt, fordi hvis vi nu snakker lidt om Dota før, Dota er lidt det samme, altså The International har jo en fuldstændig åndssvag stor mængde seere. Og der er rigtig mange, mig selv inklusiv, der bedre kan lide at se Dota, end selv at spille det. Ja. Jeg sad også som sådan en lille barn, og ja, jeg var ikke et lille barn på det tidspunkt, men jeg jublede som et lille barn, da No-Tail, han... vandt The International 2, fordi vi havde en dansker, der var verdens bedste Dota, på verdens bedste Dota-hold, sådan noget. Det er jo sjovt, ikke også? Men altså, selve Valorant-scenen, den skulle efter sigende have ret mange seere. Okay. Problemet er bare, lige så snart du derhen, hvor et spil er sjovere at se på, end det er selv at spille det, jamen, så graver det lidt sin egen grav, fordi, hvad skal du så fokusere på som udvikler? Og det er jo tydeligt, at udviklerne har offret rigtig meget til den competitive scene, netop fordi de går så meget op i balancen. Altså, det er et ekstremt balanceret spil, men det gør altså også, at du tager en masse krydderi ud af retten. Ja. Altså, hvis en ret er 100% balanceret mellem sur og sød og salt, så smager den ingenting af. Altså, og det er lidt det, jeg føler, vi ender med nogle af de her spil, hvor man siger, hvor de går så meget op i. Og det er jo også det, der i sidste ende dræbte Heroes of the Storm. Altså, det hele det bliver sådan, at vi skal have den her e-sport scene, så vi skal bare balancere helt vildt. Og så glemmer de lidt, jamen, kære venner, hvis I ingen nye spillere får ind, og hvis det her spil føles som en Havarti-ost, jamen altså, så er der ikke nogen fremtid. Fordi hvis det skal fænge dig, der skal være noget, og derfor så tror jeg heller ikke, altså jeg tror Valorant ender, hvor Legends of Runeterra gjorde, jeg tror simpelthen, det ender med at blive et spil, der stille og roligt kommer i maintenance mode med tiden. Jeg ser ikke en stor fremtid for Valorant, desværre. Men undskyld, hvis jeg bare lige må knytte en kommentar til det, så tror jeg altså, at jeg tror ikke, man skal underkende Riots økonomi i det her. Jeg tror, at Riot, det er tydeligt, at de satser på den her hest. Det er tydeligt, at, hvad hedder det, at de vil have, at det her bliver til en ting. Og økonomi kan gøre meget, og det, at man har så stærk en backer på det her spil, det tror jeg faktisk, at det, der gør, at den er der. Fordi jeg tror ikke på, at, du ved, nu nævnte jeg Concord før, Concord, som er det her nye PlayStation-spil, det er dead on arrival. Det kommer ikke til at blive backet. Det kommer til at blive lukket om altså nogle år. Så bliver de servere lukket ned, ikke også? Og så er det lidt, jamen, hvad er der ellers af alternativer? Fordi en fordel, som Valorant har på konsol, og også til Henriks pointe før, det er jo lige præcis, at der er ikke, altså det her, det er et must play, hvis man godt kan lide den her genre på konsol, for der er ikke et Counter-Strike på konsol. Så altså, hvor mange taktiske skydespil er der rent faktisk? Der er Rainbow Six Siege, og det er vel lidt det. Så altså lige nu, der vinder de jo, fordi der ikke er en konkurrence. Og jeg har svært ved at se, hvem det er, der kan komme ind, hvem det er, der har økonomien til at blive ved med at pleje spillet osv. Jeg vil sige, nu, jeg var jo tilbage at se nogle af de gamle videoer for Valorant osv. Jeg synes, det er en skrabet udgave, vi har på konsol, i forhold til, hvad der har været af indhold til spillet. Det er mærkeligt, at der ikke er sket mere, synes jeg, med det her spil. Mm. Men de har altså fjernet nogle modes igen og sådan noget. Ja. Altså ikke bare bot mode, men decideret play mode, så blev den taget ud igen. Og sådan. Altså det, der er med... Altså, det der er med Riot, det er jo, at de backer et spil, indtil der ikke er nok penge i det.
Altså, de baggede jo også Runeterra, indtil de fandt ud af, at vi synes egentlig ikke, folk bruger penge nok på det. Det er en god pointe. Og så lader de det dø. Og hvis folk lige pludselig holder op med at købe skins i Valorant, jamen så går det også i stå helt af sig selv. Det er jeg ret sikker på. Og, ja. Og en anden element igen, nu kommer vi lidt tilbage til det her med Microsoft. Og noget. Vi må ikke glemme, Overwatch har været ret populær på konsol, og der er mange Overwatch-spillere derude, der jo vitterligt håber på, at der sker et eller andet, altså der kommer noget liv i det her, og jeg kunne godt forestille mig, at Overwatch er en af de titler, hvor Microsoft vil sige, ved du hvad, det her, det skal vi simpelthen have skudt, det skal vi have skudt op igen, fordi det er en pengemaskine, når det kører. Og hvis Overwatch kommer tilbage til sin storhedstid på konsol, jamen så tror jeg bare ikke, at Valorant kan matche det, må jeg indrømme. Altså. Men tror I, det gør det? Altså tror I, altså det er lidt, det er sjovt med Overwatch også, fordi det er også bare, det er blevet sådan et spil, som folk bare hader lidt på forhånd. Altså i hvert fald sådan i samtalerne omkring det. Jo, der er der helt sikkert blevet truffet nogle dumme beslutninger i forhold til økonomiprocessen, men jeg er enig i, hvis der er noget, der skal kunne redde Overwatches fremtid, så tror jeg også, det er Xbox, der skal gøre det, eller Microsoft, der skal gå ind og lidt ligesom vi siger med Riot, sige, vi vil have det her til at blive en ting, så nu smider vi penge i det, ikke også? På den anden side, så har Xbox, de har bare så mange store multiplayer franchises, som gør sine egne ting. Altså nu har de Call of Duty, de har Warzone, de har Halo Infinite, som jeg er med på, at Halo ikke er, hvad det har været, men det er heller ikke dødt, skal man bare lige vide, når man sidder og snakker omkring det. Er der ikke flere Overwatch-spillere på Xbox, end der Halo Infinite-spiller? Det er der det? Jamen helt sikkert. Det er der sikkert. Det er der sikkert. Overwatch er også et kæmpe spil, ikke? Men hvad hedder det? Pointen er bare der med, at de har så mange forskellige spil, de har Diablo osv., så de har mange af det her Game as a Service-spil, så spørgsmålet er, hvor er det, de lægger pengene? Fordi jeg er oprigtigt spændt på at se, nu når det er, at Xbox har Call of Duty, og de har Halo, hvordan skal de to spil leve side om side med hinanden, når man sidder og skal prioritere ressourcer? Det er jeg spændt på. Det kan sagtens altså gøre, men ja. Ja, crazy nok. Nå. Eller også så kombinerer du dem. Ja. Du smider Halo og multiplayer ind i Call of Duty. Det lyder klart. Ej, men det. Min sjæl, den blev lige... Jeg håber jo... Men nu trækker jeg noget klamt. Ja, undskyld. Jeg håber jo, at de gør det med Halo, at de smider Halo Master Chief Collection og Halo Infinite multiplayeren. Ikke kampagnen, men multiplayeren på PlayStation. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor man ikke gør det. Altså, det er jo den strategi, de har lagt for dagen med, at alle deres multiplayer-titler skal være på alle konsoller. Og jeg er med på, at der er mange, der sidder og siger, blasphemy, Halo skal ikke på PlayStation. Jo, alle multiplayer-spil, de vil have allerbedst af, at de var på så mange platforme som muligt. Hele grunden til, at Helldivers 2 stak af, det var jo netop fordi, at PlayStation ikke bare udgav det på PlayStation. Det var fordi, det kom over på Steam. Det var fordi, at det fik et kæmpestort community. Og jeg synes jo også, at PlayStation burde have smidt Helldivers på Xbox. Altså, jeg kan simpelthen ikke se, hvad man mister ved det. For at være helt ærlig. Jeg synes, det er en gammeldags måde at se på tingene. Og så er vi enige om, der skal være eksklusive titler i et eller andet omfang, for at få folk til at købe maskinen. Men det er ikke multiplayer. Nå. Nej, enig. Nå. Enig. Ja. Mine damer og herrer, det har været vores anmeldelse af Valorant's taktiske skydespil. Riot's taktiske skydespil, Valorant. Og det har været en kæmpe fornøjelse at diskutere og snakke med jer alle sammen. Henrik Brandt, tusind tak, fordi at du var med. Og selvfølgelig tusind tak til Anders Isaksen, hvilken debut. Og hvad hedder det, Morten VP, vi kom igennem en hel episode, uden at jeg kaldte dig dum. Det gjorde du jo så lige der. Ja, det er også det. Jeg var så tæt på. Jeg var så tæt på. Jeg kaldte dig jo ikke dum. Det er jo det. Det er jo det. Du er jo ikke dum. Nej, så kaldte du mig en jubelentusiast. Så du skal nok finde på et eller andet. Palworld lover. Altså, der er mange skældsord, man kan kaste efter dig. Ja. Ja. Morten! I skal vide, lytter. Der var... Jeg skal vide, han hader mig. Nej, det gør jeg virkelig ikke. Vi anmeldte Palworld tilbage i fucking januar eller februar eller sådan der. Og jeg kommer til at sige et eller andet med, at du er dum, Morten, eller et eller andet. Nej, det var ikke der, du sagde det. Det er for nylig, du har kaldt mig dum tre gange i en episode. Var det det? Okay, færdig. Ja. Men jeg kommer til at kalde ham dum, og det har simpelthen, det har såret ham så meget. Nej! Jo,
Det har hængt ved, og jeg er ked af det, Morten. Jeg er ked af, at jeg har såret dine følelser. Det har du ikke. Men jeg står ved følelser. Det. Jeg står ved det. Men der var jeg. Tusind tak, fordi I har lyttet med den her anmeldelse. Tusind tak til den fantastiske Morten VP, Anders Isaksen og goddamn Henrik Brandt. Husk at gå ind og læse Henriks anmeldelser af film. Hvad er i den næste film, du skal anmelde, Henrik? Ved vi det? På det er Maxine. Og det er rigtigt, det er Maxine, som er den tredje titel i den her gyserfølgetong, hvor det var, hvad var det, XXX først? Eller hvad hed den? Yes, og så Pearl. Ja. Hvad for en er den bedste? Jeg har ikke set Pearl endnu. Er det nok X, er det den det? Første? Ja. Okay, crazy nok. Altså, jeg er jo her. Så lige nu, den dag vi optager, det er den 12. august. Henrik, jeg kan ikke fortælle dig, hvor nervøs og spændt jeg er på at høre anmeldelserne på Alien Romulus. Jeg skal se den i morgen. Fuck, jeg vil gerne se den film, mand. Jeg vil så gerne have, den er god. Jeg vil så gerne have, den er god. Gerne. Meget, meget gerne, ja. Ej, hvad jeg håber. Har du hørt? Jeg har jo læst early reactions på det. Det lyder så til, det er positivt. Jeg har læst, der flere, der har sagt, at det er en af de bedste film i franchisen. Ja, tak. Ja. Fuck! Jeg håber. Oh, shit. Om jeg ved, hvem vi skal sende spoilers til i samme i morgen, så. Det er fedt. Mine damer og herrer, tusind tak, fordi I lyttede med. Vi ses. Hej. Target down. Never love.